vil i hvert fald have lidt svært ved at holde læberne fuldstændig lukket. Men det kigger vi på. Jeg skulle eje millioner, hvis tårer var fuld. Jeg kan aldrig glemme dig. Jeg havde brug for dig, det kan jeg ikke nægte. Men du venter bare ryggen, sagde ingen er perfekte. Min tanker er hos dig og vores fede romance. Hvad fanden skal jeg gøre? Har jeg spildt min chance? Min engel. Når jeg nu savner dig, hvordan kan du så undvære mig? Ej. Hvis du kunne se, hvad du har gjort. Hvis du forstod, hvor det gælder. Det man troede var paradis, det er koldt som is. Ej, for alt de gange du har pisset mig af. For alt de gange du var alt for svag. Smukke piger er altid på jagt. Men jeg tror, at vi stadigvæk kunne have holdt kontakt. Men du skrev sammen med ham frem for mig.